når det er rigtig farligt. Har I hørt det? Det var ikke sjovt. Uden den lyd kan man ikke lave de farlige numre, og jeg ved godt, det er snyd. Men, Mads, må jeg godt så have nogen til at spille den lyd der? Det måtte jeg godt. Hvem skal spille det? Det skal I to piger, og det skal du da også, Viggo. Og vi kan godt, fordi der er mange trommer. Der er jo 5 trommer så. Ja, Karl, og så I kan bare tage den tromme, I selv vil have. Altså, I må ikke tage den med hjem. Viggo, du skal bare gå derovre bagved. Vi skal lige øve det, så det bliver rigtig godt. I skal starte med at spille på trommerne lige så stille. Ej, ikke så højt! Sådan der, ja. Ja. Så bliver det højere. Og højere. Og højere. Så højt I kan! Og så kan vi så højt på den nu. Det er 4, ikke også? Ja. I skal jo ikke gå ned, vel, for jeg skal lige... jeg håber, at det er bedre her. Ej, jeg synes ikke også, det er træls, der er så mange kugler her, når man skal danse. Det er heller ikke sjovt, når man skal op. Så er der bare Mars. Hvad er det? Hvad er Mars? Er det mere fugle? Og I andre, I skal sige sådan her. Ja, det får du godt. Og så skal I komme hen til mig, for vi skal få det. Fordi det glæder mig også af jer, nemlig. Ej, det var godt. Det er rigtigt. Nu er det Rangos tur til at lave snus. Ja. Okay, så tager vi Ludvig først, og så bagefter, så må vi lige... Har vi lovet det? Nå ja, man skal holde, hvad man lover. Rigtigt, man skal holde, hvad man lover. Så snakker vi med Rango, og så får vi ham til at lave cirkus. Ikke danse, vel? Nu siger jeg ikke nogen grimme ord. Du får skæld ud, når I kommer i skole efter sommerferien, hvis I siger det der. Rango, okay så. De holder åbenbart med dig, du må godt danse. Det må du godt så. Jamen, jeg gider ikke, for jeg er sur. Nej, men du skal ikke være sur. Jo, det skal jeg. Altså, når han ovenikøbet får sin vilje. Det er fordi jeg ikke har fået noget mad endnu. Og så skal jeg bare spise det hele. Ej, undskyld, det er faktisk rigtigt. Det er dyre flager. Okay, jamen altså, du må godt få noget mad. Jeg tror helt sikkert, at vi godt kan finde noget mad, fordi der er altid mad her på lejr. Jamen, hvad har de? Ja, selvfølgelig. Du kan få en banan. Det gider jeg ikke at have hver dag, vel? Jeg får det hver dag.
det skulle have været en overraskelse. Jeg ved det jo godt. Ved du godt, hvad det er, jeg kan lide? Ja, du kan lide leverpostej. Jamen, ved du hvad? Hvis jeg nu synger en sang om min livret, så må du få det bagefter, fordi så er det ligesom på de fine restauranter, du ved, hvor de har musik og sådan noget. Og så får du mad, så er jeg ikke en dyreplager, vel? Jo, hvis det er leverpostej, så er det. Det er det, ikke? Du må ovenikøbet sidde på min stol. Der er ikke mange stole på den her lejr, og du får lov at sidde på den. Så skal han altså ikke være sur, vel? Og så synger jeg en sang om mit livret og spiller på italiensk guitar. Ja, der er nogen, der kan godt huske det. Jeg har lavet det mange gange. Er det så ikke også rigtigt, at jeg er god til det?